Ja, der var lyd på. Hej alle sammen, og velkommen til The Balcony. Og lad os se her, hvad vi har. I know, I didn't imagine that voice. Whoever she is, I don't think she likes me. I don't understand. How can anyone not like me? Ja, okay, det er den her, hvor man det her vil blive introduceret til Flyers, hvis jeg ikke er helt forkert. Yes, sir. Hellbats og Fire Babies. De ser ikke særlig søde ud, og det er de heller ikke, og de er flyvende. Så vi skal i hvert fald bruge nogle archers. Det er det eneste, vi har, der kan skyde opad ud over os selv. Så lad os se her, hvad vi skal vælge. Dum-di-dum. Den kunne nok også blive handy. Den er... Og de har ret meget liv, faktisk, men de har en svaghed, det er is. Så det tror jeg, vi vil benytte os af. Hvordan ser det ud her? Er der noget, vi kan blokere af eller lege med? Ikke rigtigt. Det bliver vel her. Jeg kunne selvfølgelig godt smide dem over, men de der hellbats, de har det med at smadre. De kommer ind heroppe fra, de har det med at smadre barrikaderne. Så det er ikke rigtig meget nytte, så mister man bare pengene. Hvad skal vi vælge mere? Skal vi vælge... Jeg har Tarts, hvad jeg jo. Det var den. Yes, det må vist være det. Og ja, skal vi... Jeg tror ikke, der kommer flyers til at starte med. Hvis der gør, så er jeg på spanden, fordi nu vælger jeg at regne med, at der ikke kommer flyers. Something for your face. Duk-duk. Nu vil jeg sætte nogen... Tartrops her. Og lige en enkelt. Bare i kæde. Sådan der. Go, go, go! Jeg håber, det bare går om til at starte med. They're breaking through. Det var det så ikke. Fuck. Fail, TNT. Epic fail. Stop noget. Hey lady, save the flirting. Try to kill Orchid. Au, lady, der er ret meget skade. Uddanne, hvad sagde jeg lige før? Dø! Sådan der. Okay, der er én ting i live derhen et eller andet sted. Og se, det er jo bare dine små firebabies, de nakkede allerede. Og okay, der var en, der var pokket ud. Next wave. Ja, tak for lort. Hvis de alle sammen er flyers. Op, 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 go, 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 go. Skal jeg sætte nogle archers? Det er så ground. Fedt. Oh god, hvor fucker jeg da helt op det her. Jeg ser om jeg kan nå at redde den. Der er en enkelt fælder lige til at hjælpe mig her også. Ja, hvad kommer der så nu? Det er et godt spørgsmål. Ah, jeg har ikke tid til at gøre noget. Jeg må vente til næste pause for at gøre noget som helst. Det er bare løbere, okay. Håber det bare... Nej, det er ikke bare løbere. Åh, der kommer også nogle fantastisk. One.
Ah, det var dig, jeg manglede. Sådan. Det er jo bare. Jeg har faktisk stadig liv, har ikke mistet nogen nu. Åh oh, nej, nu kommer de her. Der vil jeg placeret mine archers. I pæn panik. Ja, de har ret meget liv. Det er pisse irriterende. Det er ikke bare sådan lige og nok. Og jeg tror nok den der part-time på at få jeg overlevede for de der 5 skulls. Den starter først, når man starter første bølge. Men som I nok har regnet ud, så fuckede jeg det her godt og grundigt op. Så jeg tror ikke, jeg får den. Så skal der godt nok gå et eller andet helt galt. Kan vi ikke sætte dem herude, så vi kan skabe sådan en dødszone her. Ellers skal vi starte med... Ja, vi kan jo sætte dem herude til at starte med. Ej, flot. Op så dasse. Embrace your inner darkness. Go then. See if I can. Yes, sådan. Og mine barrikader er også helt op igen, yes. Så lad os se, om jeg ikke kan få nogle hurtige penge her, hvis jeg nu starter den. Ved at smide nogen ned i bagved. Wille, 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 wille. Åh, fire ting. Kom, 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 videre. Ja, okay. Det er meget interessant. Do not shoot that fire thing at me. Good time. Good time. Fire in your ass. Haha. No. Oh. Success. Nu kommer der flere ting. Det må min archers lige. Ja, jeg ved ikke. Jeg ved ikke engang så mange liv, som jeg egentlig havde regnet med, at jeg gjorde. Så var min plan sådan til at smække sådan en op der, og så lige nogle flere tværtraps herover, og så blokerer det hele af med de her barrikader, så de skal hele vejen over. Ja. Åh, de fortsætter med. Ikke så effektivt med det, hvis man så bare kunne ramme over. Ouch. Yeah. Next wave. Yes, det kan du sagtens sige. Sørge for, at de regenererer liv. Hvor mange er der tilbage? Jeg håber, der er mange. Ellers er jeg nok en skide af dem. Ej, okay, de nakkede de fleste. Lort. Ikke flere fucking flyers, please. Need life, need life. Nu
fordi der er nok tisk deroppe. Lidt noget hurtigt. Godt, der er lidt. Ah, så ram dog. Jesus Christ. Dø. Ah, det er træls, de har slagt på. Fuck, der er mange! Au! Ej, stop det nu. Jeg kan ikke blive ved med at være flere. Hvad nu? Hvad er det? Flere fucking fire babies. Okay, de flyver faktisk ind i mine arrow traps. Jeg har ikke så død dog. Jeg overlever. Fuck. Og alle mine arses liv, det er en god ting for os. Decisive. I like that. Ja, tak for det. Ah, bumli bumli bum. Det er vist bare spam archers herfra. Her og herhen til det der skulle komme forbi. Ja, de sælger to, så vi lige kan gøre plads til lidt flere. Og det nytter ikke noget at lave en anden linje bagved, fordi de ikke... Så skyder de bare ind i hinanden, og der skal ikke skide forbi hinanden. Så lad os prøve at se, om ikke det lykkes nogenlunde nu. Ja, okay, vi starter lige med nogle kummer. Ja, så nakker de mine arches, og så er jeg det første fucked. Nu så det vist ud, som om det var flyvende tingester, og det burde de godt kunne klare. Kom, lidt. Hvad er det? Nå, jeg er også ved at være færdig nu. Om det er så stresset at spille det her spil, man ikke opdager, hvor lang tid der egentlig går. Ja, nu se, nu begynder det at ligne noget. Nu er nok Archers. Jeg tror også, jeg har noget limit af dem. Har jeg ikke? Nej. Nej, det var sådan set bare det, der jeg gerne ville. Tak for det. Ja, mere flyvende. Tak for mere flyvende. Next wave. Jeg ved ikke, hvorfor jeg satte dem her. Det var lidt dumt, men altså... De kan da nok skyde på dem. Og jeg får flere penge, hvis det er dem, der nakker dem, så... Okay, der er faktisk noget, der stiller forbi. Til gengæld har jeg en anden bølge deroppe. Lad os se, om der er noget, som kommer hele vejen igennem. Det tvivler jeg lidt på. Ah, der er en rimelig god dødszone lige der. Jeg er ikke stor fan af de her Archer Armies, men altså, det bliver man lidt nødt til i de her baner. Det er det eneste, ellers så skal jeg selv skyde alt det op fra. I så selv, hvor godt min sigte var. Det var ikke ligefrem imponerende. Spjælte ikke sådan, at jeg har lidt lag, fordi det er samtidig med, at man optager. Ah, dø nu. For pulje, det er skrevet ting. Jesus. Kan vi lave mere her? Ja, vi kan godt lave sådan nogle. This will be good. Det nu var et eller andet, der skulle forvilde sig hele herhen. Det er derfor, jeg skulle sende min Arthas her og placere dem om bagved. Men det kan jo være, jeg kan lave sådan en lille en her. Og så er den enkel, der sniger sig udenom. What the fuck? Nej, ikke nok. Og der er op med at skubbe på min Arthas. Hvad var det? Hvad er det, der står?
Er der noget at snakke om der? Nej, det er der ikke. Nice. Sådan der! Sådan skal det ikke også. Lad os se om jeg får tre skoldelser eller sådan noget, fordi jeg fejlede for hårdt i begyndelsen, og det tog en helvedes tid. Ah, fem skolds! Sådan! Jamen, vi prøver at gå videre.